jeg spiller med dig, ja. Så skal du altså lige huske at købe mana region. Ja, altså, ja, hvem mindre jeg tager sæt, ikke? Hvis jeg har ham. Siger sætter du sig til mana. Ej, Nautilus for helvede. Fuck, vi er tank i hold. Kan du ikke reroll? Jo, det kan jeg godt, men jeg vil gerne have ham, han er nice. Han er lidt ligesom Blitzcrank, bare ikke helt. Så. Jeg kører ham sgu AD. Nå, så er det ikke. Ja, ja. Det kan jeg da godt. Fuck, jeg skal... Altså, du bygger tank. Ja, 100. Men AD-runer og sådan noget. Ja. Can one reroll? Hvem spørger? By-skiller. Jeg gider ikke. Fuck tank team. Vi kommer til at unde dem. Der er 2, der har damage. Det er... Hvad skal du hurtigt? Tak. Fuck, så er det bare damage, så vi er tank. Ja, men det kan jeg godt fungere. Ja, det kan det sagtens. Jeg har virkelig meget CC. Det største problem, det er bare poking egentlig. Ja. Det har vi ikke. Kæft, vi er et beefy hold. Helt vildt. Dig? Vi er bare 3 kæmpe store titaner. Ja, faktisk. Og den eneste titan, de har, det er... De har ingenting. Prøv at se sådan noget der. Find, no name, oh. Ej, det er gay. Hvem? Og parsec. En parsec, det svarer til nogle lysår, skulle mere end 3 lysår eller sådan noget. Nå? Det er lysår, en parsec. Ja. Det svarer til noget lysår, halløj. Det er distance. Dit anus er 3 lysår bredt. Og det er dit. Ja, mit det er... Nej. Altså, det er dit. Nå, okay, tak. It's all yours. Oh yes. Nå, fuck, du skal lige se den der Shrek is Love, Shrek is Life. Jeg ser den bagefter. Det er bare ikke godt nok. This savory blend of free-range, grass-fed Avarus and game hens and organic, non-CDMO Georgian herbs contains the essential nutrition necessary to keep your pouring with pleasure. All proceeds are donated towards fighting Noxian animal cruelty. Vi kører sådan en kasseri i mit hus. Moins. Ja. Hvad så? Prøv at se. Ej, vent. Hvor? Der var den. Nej, hvor er den? Der er den. Nå! Ej, okay, ja. Nej, lidt tættere på den. Vejgar gå FK. Lotter du. Vi skal være sådan noget dansedue. We have no chase. First time vi giver. Hvem er... Skal vi være den dansende duo? Det synes jeg da. Skal vi ikke bare prøve at gå fuld frontal? Altså fuld retard. Retard? Ja, full retard. Nej. Altså, så skal vi da spille 5 mod 5, hvis det er ikke sjovt at gøre heri. Nå, hvorfor ikke? Nej, det er ikke sjovt. Hvad? Altså, det er mig og Oliver altid plejer, når vi plejer at troll. Det er, vi plejer at kalde det maraton. Ja. Så bygger vi fuld movement speed, og så er goalet derom at få så mange til at jage dig, men så løbe op i deres spawn, inden de når at slå dig ihjel.
Lol. Så Genialt. de bare chaser dig 1 milliard år. og så dør du bare til et tårn. Så plejer jeg altid at gå Shen. I 5 mod 5, eller hvad? Ja, maraton Shen. Lol, nice. Det tror jeg godt. Mega sjovt. Lol, hun ramte ikke den bøsserøve. Fuck nu dig, Viker. Oh. Harps first blooded. Jeg har fuld liv, mand. Hvad fanden skal jeg? Så urealistisk, sådan en stor mand som mig, som er så højere end busken. Og så har du bare sådan en lille hoved. Når du kan gemme dig derinde, ja. Og vi kan sådan op. For men, det her er også urealistisk. Nu svømmer jeg op ad busken. Men det fatter de ikke. Kæft, det er genialt, det her. Jeg skal have attack speed, så jeg kan nå at vappe dem alle. Så de alle sammen... så de bliver stunnet. Det er genialt. Do trust me, I'm an engineer. Ej, hvad var det der? Det gik jo helt galt. Heal, tror jeg. Den så jeg. Jeg får lyst til at se Frozen lige pludselig. Frozen? Er du gay, eller hvad? Ja. Maybe just a little. Maybe just a little high. Just a little bit. Be my little bitch. Fuck, du rammer dårligt med de der, mand. Er det ikke meningen, du skal ramme nogen, når du bruger den der? Ja, da. Hvordan fanden fik jeg fuldt mander lige pludselig? Fordi jeg står og lader op. Fordi jeg står og laver sådan noget. Chop, chop. Fordi han er en gammel mand. Jeg skal bare lige... Vi laver ikke en skid, vi står bare her og bare bløj. Nu får jeg... Nej, det gør jeg ikke. Bup! I'm only gonna Så skal du altså lige gå og huske at gå med ud. Nej, altså, så du hvor mange der var? Nej, okay. Også dit liv, det. Ja, det sang det. Jeg går ud og dør. Hov, der er en Pokémon. Du har set Silent Hill blive en rework, ikke? Silent? Jo, jeg ved godt, hvad han gør. Når han dør, så bliver han til en sommerfugl. Er det ikke sådan noget? Jo. Ultimate, det var sådan noget. Nå! That was not nice. Dit ultimate, det er bare sådan noget, og så løber du. Follow me, my poro. Ej, de må fandme ikke få det tårn. Nu går vi ud og bøffer dem. Så er der nogen, der skal ud først. Nej, jeg missede alt. Fuck, man. Du er uber lead, man. Hvad? Jeg burde kalde dig Johnny Boy fra nu af. Er de idioter eller sådan noget? Så gør der noget damage på mig. Ej, de kunne have stået og smadret det tårn der. Men haps. Skibidi baba baba baba. Det er en mor lugter. Nu får jeg lige så Scatman John.
I love you. I fucking freaking love you. Okay, det er det. Jo, om du er på rette vej. Kast nu dine ting der. Jeg er cooldown på den. Yeah, bitch. He can't be slowed. There are no brakes on the rape train. Nej, nu døde han. Alistar tog hans liv. Nej, Alistar gjorde også døde Kale. Nej, det var dårligt. Han kan ikke sin QE-kombo. Eller er det EQ? Det kan jeg ikke huske. Det er fucking lige meget. Fuck det nederen, den der Armor Force of Nature, den blev fjernet fra spillet. Den var fucking ond. Kan du huske den? Force of Nature? Altså, den er med i... Nej, den er ikke. 5 ud 5, jo. Nej. Jo. Nej. Jo, den er. Jamen, er det noget, vi skal vide om? Den er med i 5 ud 5. Ja, det kan vi godt vide om. Altså, den er bare... Altså, den der armor der kun giver liv. Nej, det er Warmox, du tænker på. Force of Nature, den giver Magic Resist og Health Regen. Det er den, jeg tænker på. Er det også en armor? Ja, men den blev fjernet. Sammen med Heart of Gold. Er det den der, som stakkede i liv? Nej, for helvede. Den er der stadig. Tror jeg. Nej, den er ikke. Force of Nature, det var sådan en blå armor, som du skulle købe rimelig meget Magic Resist. Ja. Det var den der Magic Resistance. Ja, jeg kan du huske det, ja. Den var vild. Og gal. Satan vild. Bøf dem. Hvad laver Atrox, man? Han skal ikke være bange for at dø, når vi går ind. Men Allan, jeg er bange. Jeg er ligeglad. Just use your damn passive, fucking Annie. Kan du ikke lige skrive et eller andet på tysk, Moritz? Ich mag gern dein Mutter geficken. Eller fikke. Kom her, dit svin! Bap! They don't explain. What's a passive? De har en noob med sig. Ich schlag dich zu Tode mit meinem Schnitzel. Det er altså også træls, det er. Miss One and kan fuldt ud lade sig gøre. Er I klar? Du bist wie eine Leberwurst. Hvad fanden er det? Du bist mir. Nu skal jeg ikke stå der og skrive tysk. Lottie. Ja, sprech Josef Schitzel zu mir. I fucking died, dude. What? I died. Dode du? Er doder? Okay. Det var godt, Atrox. Du har dit passiv, din idiot. Here comes the rape train! Du fik bare... Jeg skal også lige til at sige kæft, du fik meget hund. Nej! Det var godt, han døde. Oh no!
Au! Stop. Coral. Hvorfor er mit ultimate aldrig over? Det er godt nok, det har lang tid i skulderen. Også meget mere, end det plejer at have. Dit ultimate, jamen du brøler også og sådan noget, du har... Jamen, jeg tror jeg skal have noget coolere. Skal jeg gøre min Spirits Vicious færdig? Spirits of the Switch. Boom! Viswish. Er du klar? Skal jeg lave noget rape? Nej, du fik ikke en skid ud af den der. Jo, jeg fik dem alle tre. Gjorde du? Ja. Nej. Altså, det var lige på kant, men jeg fik. Jeg tror, jeg er taber. Ja. Nej. Er du klar? Nu går jeg døb. Ikke noget. Synes jeg det? Ja, okay. Ja, jo, nej, ikke nej. Nej, jeg fik ikke en skid. Nice, det gik jo godt. Tager vi det tårn? Ikke lige med det samme. Lige nu. Dude. Okay, afsted. Ja. Så bliv her. Ej, jeg gider faktisk ikke noget. Jamen, så tag nu det tårn. Nej, nu ståndede han mig. Jeg tager den her. Det kunne vi ikke nå. Jeg har min døb op igen. Er du klar? Kan du mærke det? Om jeg er klar. Jeg har den. Nej! Jeg fik meget liv der. Er der nogen, jeg kan? Nej, det er der ikke. Wow. Det tårn der, det kan ikke reddes. Nej. Hvis Veigar kan 20-shot et tårn, så ved man, det ikke kan reddes. Hvis Veigar... Ja, hvis Veigar han kan 20-shot. Jamen, han har sgu da ikke så meget AP, han det. Han har 310, mand. Wow, jeg skal købe noget af Magic Resist. Er du klar? Jeg er faktisk også pisse ligeglad med jer. Så dø da! Ham der Master Yi, han er sådan en bad bitch. Nej. Hvorfor fokusere? What? Hvorfor gjorde han det? Det var ikke det, jeg bad ham om. Og was it, dude? Nej, det var det ikke. Kom nu, Atrax. Nej, du går på den forkerte. Annie havde så lidt liv. Det er ikke meget cool, den havde. 25 sekunder. Ja. Du skal virkelig have den her Spirits Vicious der, så får du altså virkelig meget liv tilbage. Ja. Den skal jeg lige have erhvervet mig. Den er så også god mod Veigar. Ej. Jeg står bare helt foran og venter på, at I kommer op og kysser mig lidt. Men I står bare der om at kilder mig i tåen. Jeg pælter det helt andet. I kræfter med de værste teammates, jeg nogensinde har haft. Du selv bare skærer dig selv. Hey, mates. Ja! Veigar, du. Der. Løb. Flash ud for den. Jeg kommer nu, Rape Train. Ja, Rape Train så nu. Nice.
wanted a little jizz. A little what? Jizz. Jizz. Just a little bit of jizz. Just a little bit of jizz, my brother. Vi har ikke engang fået deres tårn igen. Og hvad køber Kale? Ej, hvad er det, hun kører for helvede, Kale. Du kan ikke engang... Ej. Hvad køber hun? Ja, ikke det rigtige. Nej, hun køber brød eller et eller andet. Ja. Ej, hun er... Jo, jamen, det er også fint, men... Hun kan ikke finde ud af at køre det, åbenbart. Nej, det hybridkejl, det... Hvad? Det er godt. Ja, måske ikke lige i den her situation. Ikke med det build der. Kan I se en skid af ved at dø, eller hvad? Tak. Jeg tager lige den her, og så hopper jeg ind igen. Hvor meget kan de skade? Nå. Du må klare dig selv. Jeg håber, du får en eller anden. Fuck, han er bare underlig hurtig, ham der. Jeg er heller ikke op på deres sko. Bigger. Ja. Jamen, det er også mig, der forstår heller ikke. Jeg skal nok købe boots lidt tidligere. Har du ikke... Ja, du skal nok have. Nå, altså, jeg skal bare lige have dem helt opgraderet. Nå, ja, det er en god idé. Får jeg så også nu. Altså, når du spiller den nye sejren her, så skal du faktisk ikke være bange for at dø, fordi det er jo der, han er stærkest. Ja. Du skal bare sørge for, at når du spiller, så skal de ligesom ikke kunne løbe væk. Ja. Så kører vi Magic Resist ind i dyret. Og lidt liv. Hvorfor løber de så hurtigt? Jeg fatter det ikke. Hvem gør? Nå, dem? Jamen, dem alle sammen. 390, 385, 385. Jeg løber 370. Vores Kale løber 416. Og jeg har kun, altså, prøv at se, hvor mange slow items jeg har. Kom nu! Ja, Overkill, det er fint. Nej, ved du hvad? Det er sådan noget her, der går en deprimeret. Jamen altså, selvfølgelig kan man ikke vinde hvert spil, men... Nej, det kan man ikke, men... Men det, jeg synes, det mest frustrerende, det er det der, når man kommer op imod nogen, og det, hvor det bare sådan til sidst, så er det bare lige meget, hvad du gør. Ja, for eksempel Master Yi, det er bare... Nej... Det er også underligt, altså, de har gjort sådan, at hver gang han slår, så decreaser det cooldown på hans alpha strike, og du kan ikke slå ham, når han er i alpha strike. I'm coming for you. Nå, okay. Så er der Old på vej. Godt. Moit, så tror jeg, vi begynder at kalde dig Huxibak. Hvad? Nej, hvorfor? Så døde jeg. Det gjorde godt nok ondt. Hop, væk, dodge. Ja, godt. Nice. Deres team kører også bare den grumme stil. Altså, det er bare generelt, altså...
Og de har også damage. Vi har kun 2, der kan gøre noget damage, egentlig. Så, altså teknisk set. Altså jeg ved godt, du har noget damage i dig, men det er bare ikke... det er sgu ikke lige det, man sådan... Jeg kommer bagfra og hjælper. Nå. Det er også egentlig ret lige meget. Lodderdi. Hvad ved I mig, drenge? Hvad? Nope. Kom nu. Gå tilbage. Ja. Ja, godt. Okay, det er fint. Seriøst. Jamen, prøv at se, de står bare der tilbage. Ja, det er det. Altså jeg forstår det ikke. Altså, bygger jeg lige snart, altså. Det var Annie, hun overlever bare med et i liv hele tiden. Lodderdi. Kom nu, dit svin. Bup. Så flasher han gjorde han, det tykke dyr. I'm gonna catch him. Kom her, dreng. Er det rigtigt? Ikke lige nu? Det kan I sgu ikke bare lige sige. Jeg skulle lige se, hvad du sagde. Tak. Det passer sgu ikke så godt lige nu, dreng. Jeg kan prøve at være flame. Wow, imponerende. Jeg tager den op. Beam. Okay. Nå, jeg flashede lige sidste øjeblik, og det ikke virkede ikke en skid. You guys are huge and slow. En eller anden bøsserøv, der tror han er noget. The comeback blows. Jeg fik overhovedet det der lortetårn. Face deep shit. Ja, vi fik det. Ja, jeg kommer nu, mand. Slap dig af. Rape train. Vi skal have stoppet Vejgaard, fordi hans fængsel, det er altså bare... Bare prøv på det der.
Jeg prøver. Master jeg. Er I klar? I don't care. Lalalala. Hvorfor Kale, hvorfor giver hun mig ult? Ja, skyd bare tårnet, eller kan du ikke gøre skade på det? Jo, men du var lige en faggot der i et øjeblik. Altså, jeg skader ikke så meget på tårnet med det her. Det er en del af dens aktive. Det ville også være alt for stærkt, hvis den bare gik ind og... Nå. Jeg tror ikke, det bliver ikke ret meget bedre, end de allerede er. Nej, jeg tror godt, altså hvis vi holder det sådan... Altså ikke sådan rigtig sådan... Jeg tror, hvis vi laver en rigtig god teamfight... Ja, det gør vi lige om lidt. Så tror jeg godt, vi kan. Nej, pas. Yes, it is I. Vi er så tanky og skader alligevel så meget, at ja. vi egentlig ikke rigtig stiller op. Vi har egentlig ikke særlig mange items, altså så tænker vi er rimelig langt bagud i items, fordi vi altså ikke har særlig mange kills. Nå, der døde jeg. Jamen, det er lige meget, at vi får de tårne der. Kom så, tag den. Tag den så, pølsejern. Ja, nu! Vi kan godt det, drenge. Kom så, ja! Kom nu, slå på det tårn! Og står bare med øjensmidt der til sidst. Dead. Fuck, det var godt. Det var close. Nu kan jeg sove godt i nat. Moins, du forstår det slet ikke. You're fucking... Altså, de havde jo flere kills end os, men det gik jo meget godt.